Det er i dag den 27. april, og Kis og jeg, vi agter os nu på ferie sydpå. Og målet det er Provence. Vi skal ned og besøge Kurt og Anne-Marie. Deres ældste søn, yderste frisk med. Vi er lige i færd med at pakke, og det er lidt hektisk i de sidste minutter. Men der kommer moren. Så er de parat til at tage afsted i gamle globetrotter. De har nu tænkt sig at foretage en rejse på den tyske autobahn, der kommer kun til at vare 3 dage. Over 2.600 millioner kilometer. Se der, du kan overhovedet ingenting se. De skræk. Jeg forventer mine forældre hjem igen næste søndag. Efter en længere ferie, der var næsten 3 dage. Vi er nu nået et godt stykke ned i Tyskland. Det er dagen derpå, det er om morgenen kl. 8. Og vi befinder os i en lille by, der hedder Schwarmstedt. Den ligger cirka 30 km nord for Hannover. Vi har overnattet på Hotel Sur Post. Der er et hotel, som ligger her. Her ser vi det. En gammel bygning ved siden af jernbanestationen. Og der står moren så i færd med at pakke, inden turen går videre.